det der, at jeg havde, at jeg var biavler, det er en speciel historie. For det var slet ikke, at det var, at jeg blev biavler, uden jeg blev med bier. Her sidder jeg altså på min elskede havebænk, hvor jeg sidder en gang imellem og drikker eftermiddagste, hvis solen skinner. Den har ikke altid stået her. En gang for nu længe siden, så stod her to bistader. Jeg arbejdede dengang på radioen og skulle lave en udsendelse til midsommer, svensk midsommer Sankt Hans, som jo er noget helt specielt. Hvad skulle det så handle om? Så kom jeg tænke på min veninde Annika, som netop havde fået bier. Og dengang, det var altså i 80'erne, så var det en sensation, for det var ikke som nu moderne og ind og have bier. Der var ingen unge mennesker, der havde bier. Der var ingen kvinder, der havde bier. Der var altså dem biavl. En biavler var en lidt sær, speciel ældre mand på landet. Det var den typiske biavler. Så bestemte jeg, at jeg skulle interviewe hende. Kunne jeg også interviewe nogle af de her, som hedder bigubber på svensk. De gamle sære biavler. Og så var det nogen, der sagde til mig, at jeg skulle tale med John Larsson i Klagshamn. En fantastisk mand og en fantastisk fortæller. Og her er et lille skilt, hvor der står til minde om John Larsson og hans bin. Hvis jeg havde problemer, og det havde jeg jo hele tiden, så kom han og Inger og hjalp mig, og det var så spændende, og jeg lærte mig så meget om forholdet mellem det voksne og naturen og bierne. Kedeligst det var, at John ikke, han døde. Og så, det var som mine bier forstod det. De blev så ubehagelige. Jeg kunne ikke nærme mig staderne, uden de kom. Kom de. Og det var jo ikke tale om at slå græsplænen. Så hvis jeg kom med plæneklipperne i den anden ende af haven, så kom hele sværmen. Jeg skænkede mine bier til min fætter, og så blev det denne her bænk. Og efterhånden blev der også en bog om bier. For det var jo også, når jeg lærte masser mad i de år, jeg var biavler, om forholdet mellem natur og blomster og bier, altså at det er en helhed. Så det blev denne her bog, som nu er kommet på dansk, som jeg er meget glad for. En fantastisk oversættelse af Anne-Marie Lund, der selv er biavler. Takket være bierne, så lærte jeg mig en masse om forholdet, som er mellem natur og planter og vejr og disse mærkelige insekter.